Namaste og velkommen. Mit navn det er Vinny, og det er min datter Emily. Vi er fra OsoSoulsMentor.dk. Vi vil i dag vise valg, hvordan at du skal være i den, for at få mest ud af den og mærke alle de dejlige fordele, som den har. Lad os komme i gang. Emily starter med at være på alle fire, hvor hun har håndrødderne over skuldrene og knæene over under hofterne. Så tager Emily sine arme lidt fremad, godt stykke fremad, og sænker brystbenet hjertet godt ned. Her er en af de vigtigste ting, at hofterne og knæene er over under hinanden. Brystbenet, alt efter hvor smidige vi er, nu er Emily meget smidig, har hun brystbenet næsten nede, så har hun hagen i underlaget, og det kan også være, at hun har panden og løfter brystbenet lidt op. Hun har armene strakt frem foran sig, og husk på, at det ikke er så vigtigt, hvor langt du er nede. Der, hvor du er, der får du noget ud af det. Vi samler vores skulderblade en lille smule mod hinanden, og man kan også bukke i albuledet og placere hænderne i namaste, men fortsat med brystbenet nede. Det gør, at vi åbner hele forsiden op og kommer ind og masserer imellem vores skulderblade. Et sted, der kan være rigtig svært at komme ind. Tak for i dag. Namaste. Tak for i dag.